Ja, det er Michael. Så er vi kommet til loven om tiltrækning af hunden Føring X-version igen. Vel, der er jo ikke, jeg er ikke helt alene her. Det kan du også se på Pepsi. Hun sidder så roligt og fredfyldt. Det gør hun sjældent på min video. Hun føler sig hjemme, og hun føler sig nuttet og kælet, fordi der er noget usynligt, der kæler med hende. Hey, hvordan hun føler sig hjemme. Og jeg føler mig hjemme hun lige nu. Fordi der er et eller andet, der ikke har forladt mig. Vel, nu er Pepsi ned. Lille pækken gæser. Det er fint. Nå. Det her, det er så det. Det her, det er så et produkt i jagtvejtiden, det her. Jeg sad herinde i Middelfart, da jeg var derinde, og sad bare og udtænkte det her. Hele 3 uger, 4 uger, 5 uger, sad jeg og udtænkte den her sandsvidt her. Men jeg havde vitterligt ikke troet, at jeg ville kunne bruge en lænsepump, men den har simpelthen så høj tryk. Kapacitet, at jeg kan bruge den. Nå. Nu skal vi lige høre på manuskriftet. Ja. Der er sket meget siden 2016, og der er også sket rigtig meget siden 2003, hvor den her, den var egentlig faktisk blevet udtænkt første gang. Den her, det er jo en miniversion af den, jeg egentlig har udtænkt. Men jeg skal ikke bruge en slamsuger til noget, for jeg er ikke kloakmester. Men den her, den kan vi tænke godt bruge, fordi det er en lille slamsuger. Nej, det er en slamsuger. Selve hornindføringen, det er en standard Ultima hornindføring. Hornindføring ULX 13C, eller VKS 13C hornindføring. Eller bare S-horn 13C. Det er formentlig en af de kraftigste hornindføringer. Jeg har nogensinde har lavet den her. Ikke nok med at selve hornindføringen har samme styrke som som en low speed spilvæl, som en drænledning suløb i en grøft, så har kloakpumpen her, som jeg har lavet, den har jo til tilsyneladende også samme effekt som en som sluseanlæg. Derfor vil den her hornindføring have samme effekt som Munke Mose, eller lige lidt over Munke Mose feltet, altså hornindføringen noget lidt i Munke Mose, som rent faktisk er den særdeles stærk en. Det er ikke helt det er ikke helt solens lys bare. Fordi at rent faktisk så er der et eller andet med, at jeg har kontakt til det hensidige samtidig. Og det har jeg i den her video også. Derfor gror min rådhusvin også pisse godt. Og guldrankerne. Og rent faktisk har jeg aldrig oplevet, at de gror så godt. Fordi rådhusvinene gror, de har allerede slået rod, kan jeg se. Så de gror og har slået rod. Vel, det er fedt det her. Det er rigtig, rigtig fedt. De er allerede slået rod, og nu gror de. Yes, og de gror alle sammen. Der er måske en, der vil dø, men ellers så gror de alle sammen indtil videre. Så jeg tror ikke, der er nogen, der dør den her gang. Nå, så er der så pumpen her. Så er der så rundindføringen igen. Se, opbygningen er jo standard afløbsrør. Og en linsepump, hvor jeg lige har slæbet den ned i kanterne for at få de der slangestusser af, eller modhager af, så jeg kan få den ind i fittingsene. Og så har jeg så monteret en tryktank på sugekredsen, således at den suger jævnt. Den kan også pumpe luft, kan jeg mærke. Rent faktisk lykkedes det mig at springe den her i går med den. Derfor er den monteret på sugesiden. Der skal ikke være trykluftudstyr på indgangssiden. Slangen købte jeg i dag ude ved guldbutikken, som jeg virkelig er stærk. Jeg tror sgu stærk i guldbutikken. Og storskobling har jeg i forvejen. Der er spuleslangen. Og så der er et spulehoved for hjemme og fik sag. Og så er der den. Lad os prøve at sætte alle tingene på. Egentlig burde jeg have videostamperen her. Men det er fint. Lad os lige se. Vi holder fast i storskoblingen, så den ikke smadrer tableten. Den burde egentlig have flyttet. Nej.
Lad os se, om vi kan koble spulesangen på. Nå, så kom den på spulesangen. Hvordan kan det her aggregat påvirke loven om tiltrækning? Det er jo et godt spørgsmål. Rigtig godt spørgsmål, faktisk. Men lad os prøve at se, om vi kan sætte suge på. Lad os lige se, om vi kan få videostamperen, som jeg kalder den. Det er nogle store udtryk, jeg bruger, men det er ikke noget, jeg har fundet på, faktisk. Og jeg skal lige flytte tablet, så vi kan se, at jeg træder på den. Der er et program på, jeg skal se bagefter. Nå. Lige se, om vi kan se alle sammen. Ja, I kan se det, der er nødvendigt. Fordi, her der er nemlig tryk. Lad os prøve at se. Wow! Det virker sgu som en rigtig slamsuger. Lad os se spuleslange. Vel, når der kommer vand i den her, så bliver den rigtig god og sjov. Sådan her. Det her, det er sjovt. Det er en spulepump. Vel, spuleslangen er selvfølgelig lang nok, den her. Fordi at, det har jeg sikret mig. Den købte jeg nemlig på et loppemarked, den her gummislange. Og så er jeg så krumpet den, så det blev til en spuleslange. Det er ret nice, det der elektrikerkrump der. Og ikke kun til. Nå. Så kan vi så se kompressoren, den her kompressor her, men det er et helt andet projekt, og det foregår mest på engelsk, fordi det er engelske subscribers og viser besøgende, der ser det. Men der kan I se, nyrenoveret kompressor, og jeg er faktisk helt vild med den her, faktisk mere end den stenhøje blok, jeg har, så er jeg faktisk mere vild med den her lige nu, fordi jeg selv har lavet den. I stedet for at skifte ventilen, så plejer jeg lige at vende ventilpladerne om. Så kan det lige køre lidt igen. Vel, det skulle gerne virke. Og så er der så Clorius-ventilen her. Og der er hornindføring X. Clorius-ventilen er også helt vild med, for den er også gennemrenoveret. Og så er der hornindføring X. Som jeg også har for sølvet og renoveret. Så jeg har puttet nogle rigtige horn på. Dem har jeg gaffet ned for Plums hornindføring. Det er fordi, at der skal skaffes en hornindføring X mere. Den hænger op i Aalborg. Så er der så kompressoren her. Den er hjemmelavet, men det bliver den ikke ved med at være, for den bliver simpelthen så effektiv, den her. Med træsvinghjul og det hele. Og så er der køleanlægget. Køleanlægget har jeg skilt lidt ad, fordi jeg nubbede kompressoren. Der skal en rigtig kølekompressor på den her, men det hele lortet her skal egentlig skilles ad og braces rigtigt. Og så skal kølekompressor monteres her, og kølekondensatoren skal monteres herovre, formentlig. Og så har vi så har vi den her tryllebog her. Den er egentlig pissegod. Vi har lidt af hvert. Nå. Så er der så 60 kilovolts inden afslutningen her. Så kan vi se alle mine planter. Og lad os lige se nærmere på den fingerfølger, den er. Eller ikke fingerfølger, den rødhusvin der, for de gruer faktisk. De er allerede begyndt at gro. Den er også god, den der. Det her, det er krystalhætteindføringen for Lunde. Er det en hætteindføring for Lunde af? Krystalhætteindføring. Den er også meget dyr. Nå, lad os så se. Den her, den skyder, kan jeg se. Den er allerede i gang med at gro. Det er de andre også. De andre, de gror ned i jorden. Den her, den gror op over jorden. Og så bytter de plads, når de 20 starter. Det er rigtig, rigtig fedt, det her. Se. Men vi skal bare lade de her blade sidde. Vi må ikke trække rødderne om. Det er guldranken, det her. Det er guldranken. Rødhuslinene, de har det fantastisk, fordi at de gror. Og de gror rigtig meget nu.
Jeg tror allerede her til midten af oktober, der har jeg fine rødhusvinplanter. Så skal de bare gro herinde hele vinteren. Når de så er groet her, så kommer de så udenfor. Og når de så er kommet udenfor, vil jeg sætte dem ud til foråret, sådan at de får... Jeg tror ikke, de får en vinterperiode, dem her. De skal nemlig gro hele vinteren, sådan at de kommer herop. Når de er herop, og det kommer de nemlig, så går jeg så ud og planter dem udenfor. Så det er rødhusvin. Og den her gang, der gror det. Fordi jeg passer dem. Ligesom jeg passer ananasene. De gror også, at de er næsten ukulige, de andre, så derfor de passer dem. Og nu har de fået deres tropiske klima, så nu passer de sig selv. Og så er der så rødhusvinen. Der skal være én rødhusvin herinde. Den skal selvfølgelig ud og have en kuldeperiode hver vinter. Men så er der én rødhusvin herinde. Yes. Og så er der i midlertid også tre eller fire rødhusvin udenfor. Dem skal jeg lige have fordelt rundt omkring. Det er til mit drømmehus. Og en i en potte, så er det til mit drømmehus. Lige give den noget luft. Hele tiden tænk på at afhærde planterne. Jo mere du afhærder dem, jo bedre. Også rødhusvinene, selvom de er beskyttet, så skal de lige afhærdes for at være i kontakt med naturen. Ellers så afhærder vi lige lortet. Jeg har fundet ud af, at man skal ikke beskytte sig mod naturen, man skal leve i pagt med den. Så kan det godt være, at man bruger lidt mere varme på at varme huset op. Det er ikke mit problem. Det er ikke mig, der har valgt at varme det op på den måde. Så vi varmer lige op med noget. Det er fint nok at bruge den her som vifte. Se, planterne får det meget bedre, når man lige giver dem en gang luft udefra. Se, allerede nu kan man mærke kulden udenfra. Kom ind og helbrede planterne. Det er virkelig fedt der. Vel, yes. Så det er selvfølgelig effektivt det her. Her kan man se en yoghurtpalme. Den har jeg også styrket frem fra en stikling. Den er stor og flot. Der er faktisk rigtig meget. Der er også en cordyline her, men det er en levende blomsterpind, som man kalder det. Den skal jeg selvfølgelig bare lige gro op. Jeg skærer den ned nogle gange, cordylinen, for at få en stærkere blomsterpind. Når den er kommet herop, så kan vi fjerne blomsterpindene fra philodendronerne der. Så skal det måske en større potte, ja vel, det skal det nok. Den her sammenplantning, ja, den skal formentlig en større potte, for den vil komme helt herop, den der cordyline, hvis den får lov. Derfor skærer jeg den selvfølgelig ned, når den når her til, for at undgå, at den vælter det hele. Men så kan man få stiklinger af den. Og fingerfilterne. Så er det lidt forskelligt her. Se, så er der så fingerfilterne. Se, efterskoletrøjen, dem laver jeg en separat video til. Fordi der kommer en ny en her til midten af oktober, som er polykrystallinsk. Så der vil noget. Den er for det første polykrystallinsk, eller monokrystallinsk rent faktisk. Det er tricky det der. Det er et tricky spørgsmål om den poly eller mono. For det kommer an på, hvordan man ser på det. Hvis man kommer inden for Odense, inden for jagtfejl siden af, så kan man selvfølgelig helt sikkert klandre den for at være polykrystallinsk. Fordi så kommer man ind i Assens, når man kommer ind igennem Glammensbjerg. Hvis den derimod kommer fra Assens siden af, så stopper den polykrystallinske del ude mod Uve, det såkaldte Jonashøj kryds, som jeg kalder det, men det er i virkeligheden krydset ved Kirke Søbyvej, hvad den nu hedder, der kaldes Jonashøj. Der stopper den polykrystallinske zone, hvis man kører mod Odense, så det kommer an på, hvilken vej du kører. Og en faktisk, det er meget specielt. Men i mine øjne, der er den polykrystallinske, den efterskoletrøje, der kommer. Og det betyder altså, at der er rigtig, rigtig store kræfter på vej allerede nu. Men det skyldes en ting. Det skyldes loven om tiltrækning. Det står også i den her bog her, som I kan købe.
Jeg bliver ikke betalt for at reklamere for den her. Jeg siger bare, at den her den eksisterer, og I skal købe den, hvis I vil arbejde med det her. Hvis I har arbejdet med loven om tiltrækning, så skal I købe den der bog på jeres sprog. I skal ikke købe alt det andet gejl, fordi alt det andet gejl, det kommer af den her. Den her, det er den, der starter det hele åbenbart. Så er der så de her isolatorhorn her. Jamen, den her, den er faktisk virket tilbage i tid, for jeg tror, at efterskoletrøjerne, som er dukket op her nu, den i 17, den kan jeg ikke helt gøre rede for. Men nu tager vi lige den her. Den dukker op. Og der dukker en mere op af samme skuffe. Det her, det er årgang. Ja, det er 2009-10. Det er det, jeg kalder en præcast overgang. Det er kategori X. Det er også kategori X, det der. Og når det snakkes om kategori X, så snakkes det altså specielt om bestemt type overgang, som ligger i ligger i en af mine specielle perioder. Den ligger nemlig i AS10-perioden, og AS10-perioden, den er årgang X, årgangene. Og det er altså en to periode, der det samme går fra 2009, faktisk fra 2008 til 2013, august 2013, der går de to perioder. Så er der Jørgens Handebit, men det er en anden snak. Og den er faktisk ikke færdigbygget endnu, det projekt med Jørgens Handebit. Det pågår stadigvæk. Det er færdigt her til vinter. Nå, men det er noget med powerfelter. Det kommer vi i en anden video, hvordan loven om tiltrækning rent faktisk kan udmøntes i det her ting her. Men det med øen, jeg forklarede sidste gang, det kommer vi ikke udenom. Faktisk har jeg brugt teknikken her for nyligt. Nå. Så er der så sandsvitten her. Jamen, den har virket tilbage i tid, men det der sker rent faktisk. Hvis vi nu kigger på den her hornindføring, X, ja, jamen den påvirker jo alt med rør og fittings, alt det der jordligt og frihed og rigdom og sådan noget, alt hvad der er til jorden, det bliver påvirket af den her fætter her. Hvilket betyder, at da jeg begyndte at arbejde det her, der på bryggeri, ting der kunne finde på et bryggeri, mejerikoblinger, mejeriunioner, DS-clams, SMS-clams, ISO-clams og alle de andre sjove ting, samt dampkedler, blæser, de blev rigtig, rigtig, rigtig billige og nemmere at få fat i. Fordi den her simpelthen virker tilbage i tid, og noget af det dukkede faktisk op, før den her kom. Så har jeg selvfølgelig lige switchet hornene på den, for at få den til at virke lidt bedre. Fordi det her, det er noget fusk. Det er noget fusk, det der. Det skal jeg lige have lavet om på. Så der skal jeg til at smede i aluminium. Jeg skal simpelthen til at stå og banke aluminium ind til det, så er den rigtige form. Vældig fint nok. Men altså, så er der så hurtigt en Ultima CM. Ståledåserne, de kan ikke rigtig, de virker også. Men rent faktisk, når du har to hornindføring, træhornindføring og en rigtig hornindføring, så er der ikke nogen defineret grænse mellem hornindføringerne. Det er altså den samme hornindføring, du har fat i, uanset om det er en trædås eller hvad det er. Og rent faktisk har du tre hornindføringer her. Du har hornindføring 13, så har du 13B og 13C, og det her det er 13C rent faktisk. Det er sandsvigt hornindføringen. 13B, det er DSM-hornindføringen, og den er under renovering igen, fordi jeg har snuppet det der hornen dertil. Der er et horn hernede, jeg skal på. Vel, der kommer en video til isolatorfolkene om, hvordan de her hornindføringshorn, de virker. Nej. Så, det var altså lidt om det. Den her har også virket tilbage i tiden. Fordi den er dukket op i flere drømme. En hornindføring Ultima med hvide horn, den er dukket op i flere drømme. Så den har selvfølgelig virket tilbage i tiden. At den dukker op ved en jernbane, det kan jeg ikke gøre rede for lige nu på video. Selvom jeg har nu en gisning om, hvad det er for en jernbane. Men det er jo fordi, jeg skal til at ned i hornindføring, og jeg er ikke rigtig tør at sige noget til nogen, om hvor jeg er dem henne. Den her, den dukker op. Den dukkede faktisk op lige så snart jeg begyndte at købe den her drænecleaner her op i hjem og fikse Middelfart. Så trøjen der dukkede også op i Middelfart. Rent faktisk virker den her bagud. Lige så snart jeg begynder at arbejde på den, så begynder den at virke baglæns. Så
Den er dukket op. Jeg er altså stadigvæk undrende over det. Jeg vidste bare, den var deroppe lige pludselig. Og det er i loven om tiltrækningen, der lige pludselig fortæller mig, at hov, den er sgu derop, op efter den. Den næste, den kommer af sig selv, fordi at, eller den køber jeg. Det er noget med, at jeg skal købe den ret dyrt. Men det er ikke helt, det er hele budskabet i det. Der er et budskab i det her univers her, der fortæller alt til dig, intet er tilfældigt. Så der er altså en efterskoletrøje på vej nu, som siger spar 2. Ligesom den der ude, så sparker den altså røv. Hvordan virker den lov om tiltrækning? Og nu kan jeg sige, at vi allerede har snakket 20 minutter, fordi jeg har besøg, og vi faktisk så snakker til dem. Men loven om tiltrækning virker altså på flere måder. Men jeg vil våge påstå, at vi faktisk ikke kan forklare det endnu. Fordi der er ingen forklaring i det. Altså, i bund og grund, så tror jeg faktisk alle religioner, at himlen, hvor alle profeterne lever i, jamen det er sådan set den samme himmel. De har bare hver deres land. Men så er der noget, der hedder paradis, så er der noget, der hedder noget andet. Så rent faktisk, der tror jeg faktisk, at, at alle profeter findes oppe i himlen. Men at de har levet her på jorden alle sammen. Hvad har det her betydning? Det har kæmpe betydning, fordi alting hænger sammen. Og et hornindføringssystem med ultimadåsen. Og så en to efterskoletrøje. Tre efterskoletrøje. Den forringer, den tæller også med, selvom den ikke er. Det gør den faktisk. Det tror jeg faktisk, den gør, fordi du har 9-10. Du har 9-10, 11-12 og 12-13. Så mangler der en 10-11. Og den tror jeg godt, jeg ved, hvor jeg er på vej fra. Men det er først, når jeg får drømmetøbet, da den kommer. Så vil den dukke op med stor kraft og meget momentant. Fordi så står der en forbindelse mellem de overgange. Og jeg ved godt, hvad der sker. Det er 6-1, VG, der arbejder. Og 6-1 VG, det er CIAS, det er VGAS, det er IVCAS, det er 6-1-4500X, og alle de andre drømme i den her boldgade, som rent faktisk arbejder her. Derfor tror jeg rent faktisk, at nu begynder loven om tiltrækning virkelig at arbejde. Du kan se, hvordan hunden den bare ligger og sover. Hun ligger og sløver den, fordi at, hun er ikke alene. Der er nogen hos os. Der er vel mig skøre, eller hvad fanden er, men det hjælper mig. Uanset hvad, men jeg tror faktisk, der er noget om snakken. Fordi, at, prøv at se der, hvordan lyset påvirker. Jeg kan fornemme det. Der er alt muligt lækkert her. Jeg kan fornemme alt muligt godt her. Vel, jeg får et meget, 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 meget rigt og et meget, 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 meget langt liv, kan jeg mærke. Fordi jeg har det så godt. Jeg tror, jeg er en af de få, som er ved at kende universets hemmeligheder. Og derfor er ved at leve efter. Så der ser lidt rodet herude, men det gør det også inde i Odense. Fordi stadigvæk, fordi de arbejder på deres landbane. Men rent faktisk kan jeg få ryddet op. Og jeg er rent faktisk ved at fjerne en masse ting nu. Fordi at, det er sgu overflødigt. Der er sgu så mange ting, men de er ikke overflødige i mine projekter. Men de skal bare ikke være herinde, fordi det er delprojekter. Undtagen ventilen. Der er nogle ventiler og pumper og noget herinde, der skal blive her. Ellers er der nogle delprojekter, jeg er ved at flytte ud. Ja, rent faktisk, fordi vejret er blevet dårligt, og fordi det bliver mørkt hurtigt, så er jeg begyndt at arbejde på dem herinde, for at undgå at skal arbejde for meget udenfor. Så det er rent faktisk kun spraymaling og boring og savning, der sker udenfor. Resten det forsøger jeg at gøre herinde, for at undgå at få problemer med mørket, fordi det her, nogle af de her ting tager rigtig lang tid. Du kan se, hvor lang tid det tog med klorosventilen. Det her det er bedre at male den herinde. Også fra, når den skal spraymales for at blive the man with the golden pump. Wow. Hold da kæft, man bliver guidet lige nu i, hvad jeg skal sige og hvad jeg skal gøre. Men altså, jeg skal da i hvert fald hilse fra dem, som fra universet, der siger, at folk de er velkomne til at få åbent for universets overflødighedshorn. Forudsat, at de selv åbner for det. Fordi det er ligesom en tjener på en restaurant. Der er 300 til 1000 millioner retter på menuen, men han kan kun komme med en, hvis du beder ham om, hvad han skal komme med. Så loven om tiltrækning er altså ikke andet end tjener.
Så er der det med penge. Jamen, penge, det er jo en servant. Eller et biprodukt. Jeg plejer faktisk at sige, at penge er et biprodukt. Hvis du får dit drømmejob, så vil pengene jo være et biprodukt for dit drømmejob. Et meget godt biprodukt, som du kan bruge alle mulige steder på at gøre din drøm endnu mere sødere. Så. Og drømmejob, det kommer der. Det kan jeg mærke. Så er der 60 kilo. Altså, der er stadigvæk en lille smule krig mellem mine interesser. Jeg er begyndt at finde ud af, at jeg rent faktisk ikke ved endnu, hvilke interesser jeg skal gå efter. Det er rent faktisk for det næste job, der kommer. Det vil være det, jeg skal tage. Om det bliver på et bryggeri eller et forsyningsselskab, det ved jeg ikke. Men rent faktisk, så tror jeg, det er det, der sker. Det rumler inden ved energiselskabet. Se, fingerflytteren flytter under, den gror også fint. Det rumler inden ved energiselskaberne. Det rumler. Rigtig meget den der. Nå, det er ikke tid til at vande. Det rumler rigtig meget. Så jeg kan mærke, at der er et eller andet godt på vej. Så fik den det vand. Så bliver den glad. Glad fylder den rundt altid, og den der kan springe på den, hvis den ikke bliver pottet om hurtigt. Fylder den rundt er glad, fordi nu har den fået vand. Så nu er den glad for mig. Det her, det sker også nede i regnskoven. Det sker der ikke noget ved. Hej hej.